Hej. I novellen Babettes gæstebud af Karen Blixen, der følger vi de to søstre, Martine og Filippa. Novellen starter i et tilbageblik, hvor at vi får lidt mere at vide omkring deres opvækst med deres far, som er provst i det religiøse samfund, som de bor i Norge. De er smukke og unge, og her der ser vi for første gang, hvordan de hver især giver afkald på forskellige glæder og nydelser i livet. Den ene giver afkald på en stor karriere som operasanger i Paris igennem den franske sanger Achille Papin. Og den anden giver afkald på kærlighed, hvor hun møder general Løvenheim. Begge er karakterer eller personer, som kommer til at have en stor betydning for historiens fremdrift. For spoler vi 35 år frem, der banker det på søstrenes dør. Den samme dør, som i det hus, som de er vokset op i, der bor de nu alene uden deres far. Han er afgået ved døden. Og her møder de Babette. Hun er en fransk flytning, som fik det under borgerkrigen. Og med så har hun et brev fra Papin. Han beder dem om at vise hende noget og hjælpe hende. Og sammen med Babette bliver de enige om, at hun skal være deres køkkenpige. Og det bliver hun i 14 år, indtil hun en dag får et brev sendt fra Frankrig. Hun har vundet i det franske lotteri 10.000 franc, og her kommer det første vendepunkt. Søstrene er sikre på, at hun vil flytte tilbage til Paris. Men i hemmelighed, der bruger hun alle sine penge på en overdødig middag, som hun har inviteret søstrene og deres menighed på. Et af de fokuspunkter, nok det jeg har lagt mest vægt på i min præsentation, det er de kontraster, vi møder i novellen. For da Babette inviterer til den her store middag og får fragtet en masse ting ind fra Frankrig, der går de meget religiøse personer i menigheden i panik, for det bliver set som fråseri. Og fråseri er en af de 7 dødssynder, så det giver god mening. Men Babette laver den her middag for at vise en form for noget, for at give sig selv igennem kunsten, da hun ikke føler, at hun kan give det på andre måder. Og det er jo egentlig det samme, som søstrene gør, for i teksten siger en af menneskerne fra menigheden: det eneste, vi får lov at tage med os fra dette vores jordliv, det er det, som vi har givet bort. Så søstrene, der giver, og som også bliver beskrevet som, at de vil blive rige i himlen, fordi de giver så meget, uden at forlange noget igen. Det er jo egentlig det samme, som Babette gør. Her er det jo bare en overdådig middag, fyldt med smage af en masse mad, mere mad, end man behøver. Men hun viser igennem den her middag, at kunst og nydelse kan også godt være en gave. Det er også her, at Blixen hun viser den sande værdi i livet. At det findes i det, som man giver for Babette. Der er det ikke religiøst. Det handler ikke om pengene, men det handler om at ligesom kunne give sig selv igennem kunsten. Hun viser sig jo nemlig at være en tidlig mesterkok for Paris. Og da hun har brugt alle pengene på måltidet og har fortalt pigerne, søstrene om det, og de mener, hvad skal du gøre nu? Nu bliver du fattig. Så siger hun, en stor kunstner er aldrig fattig. Og det mener hun selvfølgelig med, at når du kan give så meget af dig selv, så kan du aldrig være fattig. Ligesom at søstrene jo heller ikke er rige, men heller ikke fattige, fordi de er rige på så mange andre ting end penge.
Det siger også noget om kunstnerens kald i Bliksens univers. Det handler ikke om penge, men det handler om at udtrykke noget stort, også selv hvis det ikke bliver anerkendt. Og det er jo lidt ligesom, at Bliksen selv udgav fortællinger under pseudonymer. Hun skaber noget smukt, selvom hun måske ikke får noget igen. Og det er det, der er kunstens gave. Hun, Karen Blixen, arbejder ofte med temaer som skæbne, kunst og kærlighed. Og i novellen her, der ser vi, hvordan mennesker de bliver forvandlet. Ikke gennem regler eller prædikener, men igennem en oplevelse af skønhed og generøsitet. En kærlighed og en næstekærlighed til hinanden. Så Babettes gæstebud er ikke bare en historie om en middag, det er en fortælling om noget, og om kærlighed, og at give noget uden at forvente noget tilbage. Og det viser også det smukke og det meningsfulde, at det ofte opstår der, hvor at vi mindst venter det, og bare et enkelt måltid kan forandre menneskers liv. Tak for jeres tid.